bliver en pæn kage, det her. Meget pæn måde. Jeg optager faktisk lige nu af kagen. Hvad er det? Ja, den optager rigtig pæn. Den dejlige kage. Skal midten? Nej, skal midten ikke være sådan en som sådan klumpagtig? Okay, vi sætter sådan her. Og nu bliver midten sat på, Jytte. Jamen, så skal vi jo bare have drys vanilje. Og så... Kommer lidt sne på. Hvad er det her? Sne i vaniljesukker. Vil du prøve? Det bliver en virkelig pæn kage, det her. Jeg glæder mig til at smage den. Så kan vi altid så kigge på billederne, hvis den nu bliver uheldig. Ikke? Så, nu kommer Jeg er den bedste film, men klokken 10:08. den skal på YouTube. Ja. Hvor kommer hjem et øjeblik? Og nu er jeg klar, når hun kommer. Fordi hun holder herude. Alle de ting er her. 10:08, så er vi hjem.